Den model, jeg sidder ved her, det er en italiensk McLuis. Memphis S-Line 3 hedder den. Og hvis vi starter hen i førerkabinen, det er jo der, man sidder bag rattet og kører ud på tur, der er det først og fremmest vigtigt, at du lægger mærke til, om du sidder godt. Og det gør man altså i den her bil. Den er bygget på Fiat-chassis, den har 6 gear, manuel gear, og så er den optimeret til 140 hestekræfter. Du kan selvfølgelig godt lige måske investere lidt mere, hvis der ligesom er hul i budgettet til det, fordi automatgear, det er selvfølgelig også rigtig rart at køre med. De 2 stole i førerkabinen, de kan dreje, så de bliver en integreret del af stuen. Og i stuen er der også 2 sikkerhedsseler, det vil sige, at du kan altså sagtens være 4 personer i den her bil. Det er der i hvert fald sikkerhedsseler til. Og det er jo meget rart, hvis du lige vil have børn eller børnebørn med på tur. Når først stolene de er drejet, og du har din stue, ja, så har du også et bord. Og det er godt lige at have det der sted, hvor man kan være inde på en regnvejrsdag. Og bordet kan faktisk også fungere som afsætningsplads for køkkenet, for man må sige, at køkkenet, som er lige ved siden af, det er meget, meget lille. Men alligevel så er det ret imponerende, hvor meget der er i køkkenet, for du har 2 gasblus, du har varmt vand, rindende vand selvfølgelig, køleskab, fryseboks, det hele er småt, men du har det, du skal bruge. Det samme gælder for badeværelser, der kan du både gå i bad, og der er toilet og så videre. Det er småt, men det går fint i forhold til det, man bruger sit badeværelse til, og det er trods alt ikke derude, man holder ferie. Bag os i autocamper, det er så der er soveværelse. Der er en stor, bred dobbeltseng, og ja, den er hævet, så den er let at komme op i, og det er den simpelthen for, at der kan være en stor garage nedenunder, hvor du kan have alt dit fritidsudstyr. Det kan være campingmøbler, men det kan også være en foldecykel eller andre ting. Det, der er rigtig smart, når det er en vanmodel, det er, at bagsmækken den kan åbnes, så kan du altså ligge hen i din dobbeltseng og ligge og kigge lige ud til en lille sø, eller her, hvor jeg ligger lige op ad skoven, så kan du ligge helt uforstyrret og sove i det fri. Det, der virkelig er fantastisk ved den her model, udover at den ikke er ret stor, og den er virkelig nem at køre med, det er, at der er masser af vinduer, der er mulighed for at åbne, der er myggenet, der er gardiner, så du kan lukke af om natten, men du kan også sagtens åbne. Der er 2 taglurer, så du kan åbne og ligge og få en masse frisk luft om natten, hvis ikke det regner selvfølgelig, men så kan du åbne andre steder. Der venter der virkelig mange køreture, mange oplevelser, ferie i en bil som den her McLuis, og det er fordi den har alt. Det er helt vildt, at det er en fuld bolig med alt det, vi også har derhjemme, bare på mindre plads. Du kan have 2 gasflasker med, der er strøm, der er vand osv., så du kan klare dig i nogle dage. Og på den måde, ja, så er du altså fuldstændig fri som fuglen til at køre ud i det blå.